Hej alle Hov, sammen! vent. Åh. 3, 2, 1. Hej. Nå. Okay. Nej. Hvad skete der? Jeg crash. 3. Nej, jeg gjorde. 3, Kom nu. 2, 3, vent. 3, 2, 1. 1. Hej alle sammen! Velkommen til Lucky og Guy. Episode 2. Yeah. Ja, du træt. Ja, det er fordi, at mig og Lucky, vi bygger. Ja, vi bygger. Klokken den Ja, er ja. 1 om natten. Klokken 1 om natten. Så vi speedrunner byg. Speedrunner vi det? Det ved jeg sgu da ikke. Nej. Det var bare sådan en statement, sådan, så folk vidste, at hvis det her det ikke er interessant, så det var deres egen fejl. Der gik al min hvad fuck hedder det? Hvad hedder det på dansk? Entusiasme. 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 Hvordan fuck siger du det? Entusiasme. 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 Ja. Ej, du får min næse. Ja, der var alt mit... Der røg det. Du får min næse klø. Jeg kan ikke. Jeg har ikke gjort noget. Du får min næse klø. Okay, undskyld. Det er det, når folk siger, at jeg kan mærke, at det bliver regnvejr i dag. Der er stormvej. Nej, den har Det er en lortvideo. Det her, okay, det her det er sådan midten, ikke? Det er midten. Vi sætter det midten, så vi skal... Det hele, men... Det er derfor, jeg skal lige have noget jord. Men, det er det midten? Ja, det er det midten, så der skal vi have sådan en centrum. Vi skal have et eller andet sådan en stor bygning. Måske sådan en kirke. Der, hvor du er, eller hvad? Nej, ikke der, hvor du er. Det her, det er bare fordi, jeg skal have noget jord. Det er vel en kirke? Hvorfor en kirke? Det er sådan... Du har allerede en. Men det er jo sådan noget... Nej, vi skal... Så det ja. Det er i midten. Vi kalder det kirke alligevel, så det er lige, hvad jeg kalder det. Jeg skal nys. Prøv at se. Jeg er ikke nys endnu. Der er klart. Nå. Det lyder lidt som om min computer vil eksplodere. Du har ikke tænkt dig at bygge en kirke lige sådan et courthouse, det kan jeg godt lige fortælle dig. Ej, så vi kan en kirke. Gør det så bygge, hvad? Huse vel? Ja, okay, men hvad... Skal vi have sådan en mere, eller hvad? Ved du, vi skal lave... Hvad? Hvordan ser sådan noget ud? Det ved jeg sgu ikke. Nu googler jeg det. Vi kan ikke lave et vagtårn. Jo, det kan vi godt. I midten. Ja, i midten. Sådan, så du kan holde øje med resten. Ja. Der er virkelig et eller andet galt heroppe. Jeg tror, at det hus springer i luften lige om lidt. Hey guys, det var slutningen på Lucky. Nu hedder det bare Oh Guy. Ej, jeg tror min computer den stoppede. Nej, den gjorde jeg. Jo. Nej. Jo. Jeg svæver, hvis det er et... Jo, jeg tror den stoppede. Guy? Ja, hvad så? Du kan stadig høre mig, ikke? Du tager ikke nok back. Lucky? Guy? Hvad skete der? Jeg kan godt høre dig. Min computer crashed. Okay, velkommen til en episode af Guy. Jeg tror, det betyder, at vi mister den første del af footage. Nå, fuck. Fra min ende af. Og hvad fanden skete der? Jeg åbnede Safari, og så siger det boom. Lige om lidt, der hører. Ja. Lige efter jeg siger, at mit hus vil eksplodere, så siger den bare. Velkommen til en ny episode af Guy. Nej, Lucky og Guy. Ja, ved du hvad, jeg har faktisk replaced dig. Nu er det Wooden Pole og Guy. Okay, så jeg er bare sådan 3 nu. Nej, jeg sagde, jeg replaced dig. Jeg sagde ikke, at du er her. Jeg bliver rig og kendt. Så hvis du kunne sætte dig væk. Tak. Hvad så? Ja, jamen jeg er i gang med at tænde lortet for helvede. Okay, jamen nu når vi er i gang at gøre. Jamen, der er sådan en stor meteor crash site, ikke? Den laver jeg om til en mine. Okay. Okay. Min Discord virker ikke. Hvor jeg bare roligt min Lucky Guys ser, de kan ikke se det. Nej, det er godt. Er du klam? Hun viser mit mit ansigt, og så kommer han sikkert klam. Det vil jeg få på at være venner med ham. Jeg ved godt, at alt det der, det bliver cuttet ud. Alt det der, det bliver cuttet ud. Kun den der del, hvor du siger, at vi har mistet footage, så den der med, at jeg sætter sponsor ind. Det alt andet, det er væk. Hvad så med hatten start?
Edderkop. Simpelthen. Ja, jeg kan godt høre dig. Ja, men det er fordi, jeg har en eller anden klam sol, der sidder og skriver til mig lige nu. Hvad vil Carousel? Den del ved det skal du kan holde. Er det her meteorstrikken herovre, eller hvad? Ja. Ej, hvor nice. Jo. Nej. Jo. Nej. Så skal du skrive ER tilbage, for helvede. ER, video og... Er det i dag? Hvilken dato står der? Det er lige nu den dato, vi har i dag. Det er jo heldigt. Jeg trækker den ind i Discord, så sender den. Jeg er ikke sikker på, at den kan tage det hele. Nej, den kan ikke tage det hele. Okay, det lyder meget mærkeligt ud af kontekst, men okay. Ja, ej, hvor træls, altså. Øj. Ja, jeg filmer nu. Eller, Ja. jeg filmer, tror jeg. Jeg burde filme. Jeg tror, jeg filmer nu. Det er skuffet, mand. Det er fint. Det er noget kød. Så. Det er ikke fint. Hold nu kæft. Gå videre. Vi er ikke engang begyndt endnu. Jeg er mand. vi er klar nu. Det er godt. Okay. Velkommen alle sammen til... Skal vi lave introen igen? Nej, det er lige meget. Velkommen alle sammen tilbage til sådan her fucker Lucky op i en video. Ja. Ej. Velkommen til How to Not Minecraft. How to Not Minecraft. Det er mig, du. Det er mig, du. How do I don't? How to Not. How do I don't? Hvordan lader man være med at være klog? Ja, det. Du hedder bare... Hvad laver du? Jeg bygger et hus! Hvorfor skal det se sådan her ud? Fordi jeg kigger på internettet, og det... Nu Ej, sådan hvor her ud. En rigtig village. Ja, skal jeg sende dig billedet? Du skal ikke vise mig en rigtig village. Vi skal jo selv lave den i en fucking Jeg laver den ud fra internettet. Nej, det er jo ikke... Her, Lad mig nu prøv, bare er lidt mere lige kreativ. gøre noget. Fint. Så laver jeg en mere futuristic house, ikke? Fordi nu har jeg det her pis. Ja, præcis. Ej, den der kan lave det flotteste hus vinder. Og kommentarerne bestemmer. Ej, det synes jeg lyder lidt ondt. Når du tænker over, at jeg ikke kan bygge, men... Jeg ved ikke, har du set mine men ting? kunne du måske lade være med at prøve at dræbe mig? Du bruger internettet, din fucking snyder, ikke? Nej, men jeg bruger ikke internettet. Jeg tager inspiration fra et billede på internettet, men jeg bruger ikke internettet. Jeg tager inspiration fra et billede, som jeg fandt på internettet, og så kopierer jeg det præcist. Det gør jeg ikke, fordi jeg kan ikke se billedet præcist. Så. Præcist. Det gør jeg jo ikke. Der er en app, der skriver til mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4. Hvor meget det her sådan er vildt skoft, og hvor meget det er faktisk nogenlunde okay. 2% er værd. Er det godt eller dårligt? Jeg tror ikke, det er særlig godt. Nå. Ja, vi har ikke lavet en crafting table. Jeg har en crafting table lige herovre. Det var flot. Nå. Du får mig til at græde en gang imellem. Jeg kan bare mærke det. Det ved jeg godt. Depressionen siver bare ud af mig nu. Det ved på jeg en godt. dårlig måde. Det ved jeg godt. Hvorfor er din? Den ligner sådan en Ravager derovre. Og mit, det ligner bare et normalt hus. Jamen, det er fordi et normalt hus, det er for tabere. Jeg gør lige en upgrade. Er du klar? Hvad laver du? Jeg laver sabotage. Nå. Nej! Hvor er du klam. Du er så grim. Der er noget, der kan lide dig. Jeg hader dig. Hvad? Din mor, hun kan ikke lide Ja. dig. Din Det far, er i hvert han fald, du hader sidder dig. der. Okay. Kæft, det her hus, det ligner faktisk ret lort. Men du er bare grim. Ja, okay, det er det. Nej! Sabotage. Hvad lavede du? Prøver du sådan en stenkutter ned? det var ikke det, jeg lavede. Nå. Men Hvad lavede du så? jeg strippede en af dine logs. Ej, hvor er du klam! Sådan der. Nu er min mus tilbage. Prøv at se din lorte fucking... Prøv at se... Hvem er det, du bruger? Prøv at se mit sej... Okay, det er så fucking... Det ligner lort. Det ligner pis. Det ligner faktisk ret lort, ikke? Men nu laver jeg lige en test, ikke? Jeg har ikke brug for din mening, men hvis det er, du vil gerne give den, så må du gerne. Så det her bedre ud? Ja. Yeah. Seriøst? Ja. Yeah. Fuck, det ligner pis, det her. Hvad gik der gav for mit hus? Hvad gik der gav for huset? Du har sat en blok ned, og så vidste jeg allerede, det er lige lort. Hold.
Det var da ikke særlig pænt sagt af dig. Nej. Kunne du måske lige få dig et liv og blive lidt venligere? Okay. Skal vi ikke lave en child-friendly? Nej. Hvorfor ikke? Fordi... Så kan det være, min fætter sidder og siger det her. Det er lidt ulækkert at tænke over. Så kommer han bare og siger, jeg har set din YouTube-video med Bob. Ja, lige var alt det derinde. Det gør du bare. Det er svært at være et godt menneske for dig. Er det sådan, at du ikke helt forstår, hvad det betyder? Yeah. Jamen, det er da godt at være ærlig. Ja. Kunne du måske gå væk fra mit hus? Men jeg sidder og kigger på mit hus. Jeg skal have sådan der. De bor tæt her i landet. Ja. Når mit hus mangler bare noget lys og en dør, og så er det færdigt. Det gør mit også. Og noget tag. Ja, og en dør og alt det. Gå væk, for helvede! Jeg skal sgu da bygge et til hus. Altså. Skal du virkelig til at one-up mig? Altså, hvis dit hus er mangler pis, så skal det være ligesom i Laos. Så kan du bare bygge et nyt et. Du er da lort til at bygge. Tak for at du har set den video. Havis du gjerne vil se mere. Så følg os her på YouTube. Del tu vil komme på et senere tidspunkt. Hedge og spids Jerry's Grøntsager.